løbet af det sidste års tid er der blevet lagt et utal af dumme videoer op på de sociale medier. Hej og velkommen til min chilismagning. Jeg har valgt en krabat fra øverste hylde, så lad os prøve. God citrus. Det er ikke smart. Andre opfordrer sine venner til at gøre modbydelige ting mod sig selv. Hej, jamen jeg skal så drikke en øl, så det vil jeg gøre. Så vil jeg gerne sende nomineringen videre til Aalborg, til Odense og til København. Det er heller ikke smart, og de idrætsstuderende i Aarhus mener ikke, at dette er en god udvikling. Vi mener, at hvis man skal udfordre hinanden, så må der meget gerne være en bold involveret og en dommer til stede. Så foregår det hele på retfærdig vis, ligesom sidste år, da vi vandt denne. Noget, som vi til gengæld synes er smart, det er sport og social samvær, og derfor inviterer vi til ekstern idrætsdag 2014. Vi runder dagen af med en fest, som de kendte, rige og smukke vil misunde. Temaet er smart i en fart, så medbring dit gode humør, dine sportslige evner, ikke nødvendigvis din hjerne, men din indre reality-stjerne. Festen er ung, og du er en del af min fantasi.